Nu vil jeg gerne bede Jes Eriksen om at komme herop. Du er bestyrelsesmedlem i Koreaklubben, og vil fortælle lidt mere om, hvad det er, du har set på. Ja, jeg hedder Jes. Jeg er bestyrelsesmedlem af Koreaklubben. Sådan helt kort, for lige at få begreberne på plads. Jeg blev født i 79. Jeg er adopteret i 80 til Skæring i nord for Aarhus. I den fine alder af 25 tager jeg til Korea første gang i 2005, og så herefter bliver jeg medlem af Koreaklubben. I 10 der flytter jeg til Korea og arbejder for GOAL, Global Overseas Adoptees Link, som der laver jeg noget IT-arbejde, jeg fotograferer en masse, og jeg laver en masse pasvejledning for folk, der kommer til Korea, folk, der bor i Korea, og folk, der i øvrigt også tager tilbage til deres adoptivlande. Så for et par år siden flyttede jeg tilbage til Danmark, og så gik jeg i bestyrelsen på Koreaklubben. Her laver jeg web, og der laver jeg også pas, det vil sige, at der snakker en masse med folk, der skal rejse til Korea, der har rejst til Korea, og prøver at give dem forskellige tips til, sådan, fra det helt praktiske, og så til det lidt mere generelle i forhold til, hvordan de skal komme videre med deres liv. Det der spørgsmål, det har alle adopterede fået, og vi får det hele tiden. Målet med det her oplæg, det er i høj grad at få sådan italesat den oplevelse, vi har over årene som adopteret. Fordi vi kan se, Koreaklubben er jo snart 30 år gammel. Vi har over 20 års erfaring med adopterede koreanere, der kommer tilbage til Korea. Og selvom vi selvfølgelig ikke taler på vegne af alle adopterede, det er klart, så kan vi alligevel se nogle ret klare mønstre, der kommer igennem, at det er lidt af de samme ting, folk kommer med. I øvrigt ligegyldigt, om vi kommer fra Danmark, eller Sverige, eller USA, eller Schweiz. Så den implicite kontekst, det er jo næsten altid det her med, at du er lidt en outsider, hvorfor ligner du ikke os andre? Vi bliver alle sammen stillet det samme spørgsmål, og det bliver vi gennem hele livet. Det er ikke noget, man sådan ligesom vokser fra. Tilfældigvis er man adopteret, så er man det resten af livet, så længe man i hvert fald er i den samme kontekst. Det er noget, vi skal overveje næsten hver eneste gang, vi møder nye mennesker. Det er også ligegyldigt, hvor det er i verden, fordi at vores identitet passer ikke rigtig sammen med den nationalitet, vi typisk har, eller den selvforståelse, vi har, og den opførsel, vi har også. Og det kan være kropssprog, det kan være sprog, det kan være manerer, det kan være make-up, det kan være tøj. Og derfor bliver vi selvfølgelig nødt til at forholde os til det. Og det er jo ikke, altså der er masser af hændelser, men det væsentlige, det vi kan se over tid, det er jo, at der er en masse dynamikker fra de her hændelser, som først er helt klare, når du over tid ser en større population af folk, hvor der simpelthen er nogle helt påfaldende ting. Folk skal sige et stikord, ikke? Og så får du 4 ens historier fra personer, der aldrig har mødt hinanden før. Ikke? I mange tilfælde oplever vi også, at så er det rigtig svært for vores familier ligesom at sætte sig ind i de oplevelser, vi har. Ikke fordi de igen ikke gerne vil, selvfølgelig vil de det, men fordi at hele majoritets kompleksiteten, den er virkelig, virkelig svær at sætte sig ind, især hvis ikke man har prøvet at være en minoritet. Til de adopterede, der jo er her, og det er det, vi siger til alle folk, de er ikke alene. Det er der mange, der går og tror, de er. Det oplever vi stadigvæk folk. Altså, vi har folk, der kommer helt fra de ældre teenager, og så til folk, der jo er i 50'erne og ældre. Og rigtig mange, selv folk, der er godt op i alderen, kommer og så har haft en fornemmelse af, at de har været lidt alene med det her. Det er ikke noget, de har kunnet italesætte, før de er i et forum, hvor det lige pludselig er i orden. Sådan i forhold til, nu er det sådan meget, meget simpelt og sådan Venn-diagram her, men altså det vi sådan i hvert fald kan se, at folk oplever, det er selvfølgelig den her med, at du står som adopteret og skal forholde dig til en masse forskellige kontekster, du skal forholde dig til en masse forskellige situationer. Selvfølgelig skal du forholde dig til din adoptivfamilie, hvor du er en minoritet, du skal forholde dig til dit adoptivsamfund, hvor du er en minoritet, men ret få gange i en normal opvækst, som vi i hvert fald kan se indtil videre, bliver det sådan italesat i en anden kontekst, hvor du for eksempel er en del af majoriteten, altså der, hvor du kommer fra, din oprindelige familie også. Ikke? Så det vil sige, den der normaltilstand, som vi ved, at rigtig, rigtig mange ganske normale mennesker har, hvor de sådan naturligt passer ind på sådan en glidende måde i deres familie, i deres samfund,
jamen den normale forståelse er der rigtig mange adopterede, kan vi fornemme, som ikke rigtig sådan har fået kalibreret. Samtidig så, som også Mia er inde på, jamen altså så at det vi oplever, det er, at vi har en race, ja, men som adopteret, så alle de andre ting her omkring etnicitet, sprog, religion, kultur, det følger ikke rigtig med i adoptionen i langt flere tilfælde. Og det ved vi selvfølgelig godt selv, men det ved de folk, som nu tilfældigvis møder os på gader og stræder, ikke rigtigt. De ser ligesom hele pakken. Og det vil sige, at der bliver lagt en masse ting ind på os, som vi dybest set ikke ved noget som helst om, medmindre vi sådan har haft vældig fremsynede forældre. Sådan ser det ud i en ganske normal familie, ikke? I sådan helt isoleret set. Det er jo skide godt, det er 50-50 og multikulturelt. Men altså, og nu er det så, men lige pludselig, når du bare breder ud til den nærmeste familie, ikke? Jamen, altså, så ser det helt anderledes ud. Og det er jo den oplevelse, vi går rundt med, og nok også derfor, at mange af vores familie og venner har lidt svært ved at sætte sig ind i det, fordi at det de ser, det er, altså vi går ikke og glor på os selv i spejlet hele tiden, så vi går bare og tænker, vi agerer bare som mennesker, men vi falder altså ret meget udenfor, i hvert fald i Danmark og i Europa. Det kan også se anderledes ud, når vi samles en gang imellem, og så bliver det lige pludselig meget sværere at finde ud af, hvem der egentlig er adopteret, og hvem der tilfældigvis er koreanere, og det ene og det andet. Hvordan ser det, hvad er det for nogle ting, vi får at vide af folk, der har vokset op? Jamen altså vi er en minoritet, uden nogen baggrundshistorie i mange tilfælde. Altså vores historie, den starter sådan lidt, når vi kommer af flyet. I nogle tilfælde har vi måske et par linjer omkring, hvad der lige skete omkring din adoption, eller det ene eller andet, og typisk så er det et eller andet forfærdeligt mellem familie, det ene og det andet. Det betyder så også, at folk altid kigger eller spørger, eller man kan se, at de i hvert fald lige er fornemmelse til at spørge sådan, jeg ved, du er nok ikke helt herfra, men ja. Det vi oplever også, jamen, det er jo det kræver typisk en aktiv handling fra os, at etablere en eller anden form for samhørighed eller legitimitet. Ikke? Og det oplever vi i alle situationer, at vi kvæg vores tilstedeværelse ikke alene kan kvalificere os til at være en del af gruppen, en del af stammen. Ikke? Og igen, vi får sådan ting som vide, som jamen, du taler nok godt dansk. Ikke? Det vi oplever rigtig mange af os, der så kommer og rent faktisk får taget skridtet og tager ud i verden og måske føler sig koreanere, det er, at den her danske identitet, som man har brugt rigtig, rigtig meget tid på at få bygget op, fordi det ligesom er det, der er adgangsbilletten, jamen det bliver ofte en modsætning og for rigtig mange om i forhold til deres oprindelige identitet. Så det vil sige, at kvæg det der med, at du hele tiden skal gå og skynde dig og være så skide dansk, ikke? Så ligger der rigtig mange gange sådan en ubevidst tanke, hvor vi kan se, at folk, der for eksempel kommer til Korea, tænker, det første, de siger, når de kommer af flyet, ikke? Det er sådan, hold det fast, jeg er godt nok dansk, ikke? Fordi jeg kan slet ikke forstå, hvad der sker omkring mig. Og i øvrigt er det også noget, som bliver italesat når vi er i øvrigt venlige forsamlinger, ikke? At den her din manglende fremmede kultur faktisk er det, der gør, at du er vældig dansk. Fordi du ved jo ikke en skid om Korea. Så derfor er du selvfølgelig dansk, for det er det eneste, der er. Ikke? Rigtig ofte ser vi også, at det her med at rejse tilbage, jamen det er ikke nødvendigvis noget, som er skide nemt, fordi det kan blive tolket som et udtryk for en mangel, en kritik af din familiesituation, af dit liv, alt det her, vi havde med, med taknemmelighed, ikke? Så den her dikotomi med, at du har enten det ene eller det andet, den ser vi meget, den er meget fremherskende, især for folk, der skal afsted første gang, ikke? Fordi hvis jeg siger, at jeg vil gerne til Korea, så spørger folk, hvorfor det, ikke? Altså, men hvis det er sådan, at jeg siger, at jeg skal til Tenerife, så spørger folk ikke, hvorfor. Altså, og det spiller sådan lidt ind i den samme dynamik, vi har her med, at jamen, altså, rigtig mange af os, vi ved ikke en skid om Korea. Vi ved ikke en skid om, hvor vi kommer fra. Så hvad fanden skal vi svare, når folk spørger, hvorfor vil du til Korea? Jamen, og så er vi i den her med, jamen, at det skal vi selvfølgelig, fordi at det er der, vi kommer fra. Og selvfølgelig skal vi vide om vores egen identitet. Og det, som vi sådan, og det er i hvert fald selv bemærket, efter jeg er kommet tilbage fra Korea og så boet noget tid, det er det her med andre folks grænseoverskridende adfærd. Og at det
er noget, du vender dig til, fordi det er reglen, og det er ikke, men ikke undtagelsen. Og jeg vil så også sige, som også Mia nævner, jamen, altså, det er helt naturligt, fordi jeg gør det også selv, når jeg går rundt i Seoul, og så ser jeg en hvid mand, der stiger på toget, så tænker jeg, hold da op, hvor skal den der amerikaner hen af? Ikke? Og er det en lærer, eller hvad det er? Ikke? Så selvfølgelig gør vi det. Men det allervigtigste for mit vedkommende, det er, altså, vi skiller os ud, og det ved vi, og det kan vores forældre sådan set ikke rigtig gøre så meget ved, og vi kan heller ikke rigtig selv gøre noget ved det. Så vi bliver nødt til at forholde os til, hvordan vi reagerer som modtagere, frem for, og det er i hvert fald det, vi bliver tvunget til, frem for at afsenderne måske overvejer, hvordan det, de siger, det bliver opfattet. Og det vi ofte oplever i konteksten, det er jo det her med, at selvom det er noget, der rent faktisk, selvom vi rent faktisk passer ind i en eller anden given sammenhæng i en forsamling, eller hvad det er, jamen så oplever vi ofte, at de ting, der bliver nævnt, det bliver nævnt, jamen på trods af sådan og sådan, så er du en del af gruppen. Ikke? Men det er altid, det er meget ofte de her ekskluderende træk, som vi godt ved adskiller os fra majoriteten, som bliver italesat og nævnt, selvom det måske ikke er særlig relevant for konteksten. Og det bliver typisk først rigtig klart for folk, for adopterede, når vi mødes i kontekst, hvor det lige pludselig ikke er relevant længere, hvor det ikke er væsentligt at italesætte, at vi er adopteret, for det ved vi godt, vi er alle sammen i rummet. Eller når vi er i Korea, fordi jeg er I alle sammen sort hår, ja, fordi medmindre du har været til frisør og fået det farvet. Fordi selvfølgelig har vi det, fordi vi er koreanere. Det der også er vi oplever, det er i høj grad, at det her med tilladelse, altså det er meget få gange, at vi bliver bedt om at spørge dem lov, om man må italesætte os på en eller anden given måde. Så det vil sige, den her med, hvordan vi bliver profileret, hvordan vi bliver identificeret, det ser vi ret ofte, at det har folk meget, meget svært ved sådan at sætte nogle grænser for, især fordi det mange gange kan være deres familie, det kan være deres kolleger, det kan være deres venner, og det er selvfølgelig en meget, meget flydende afhængig af, hvor gode venner man nu er med folk, om de må kalde en del eller andet. Plus selvfølgelig, at når vi måske en gang vil mødes i hyggeligt lag, så er der selvfølgelig også noget koreaner, vitser her. Men det er selvfølgelig i orden, fordi vi er i den kontekst. Men at etablere den der kontekst og give eksplicit tilladelse, er noget, vi oplever, at folk har rigtig, rigtig svært ved at skulle gøre i praksis. Og så det her med ejerskabet på, jamen, hvad er det egentlig at være adopteret, hvad er det at være koreaner? Det er noget, som vi oplever, at folk har rigtig, rigtig svært ved, fordi at de jo ikke rigtig har noget at hælde ned i bøtten, havde jeg sagt. Fordi du starter fra et tomrum som adopteret i rigtig, rigtig mange tilfælde. Du har aldrig oplevet at være en del af den kultur og det land, du kommer fra. Så til gengæld så har alle mulige andre folk typisk en idé om, hvad det vil sige at være asiat, eller hvad det vil sige at være koreaner, eller hvad det vil sige. Og det er meget ofte det, man så sådan ender med at trække rundt på, kan vi se, fordi at vi har også folk, der kommer, og du ved, og man kan i en eller anden ny kontekst og fyre en eller anden en vittighed af, og så kan man se sådan, hvis du nu havde været her i et par måneder eller til flere møder, så havde du nok ikke fyret den vittighed af. Og det er selvfølgelig en refleksion af, hvad de har opfattet. Og det bærer selvfølgelig tilbage til den samme smøre omkring, jamen, afsenderintention kontra modtageropfattelsen. Altså, jeg kan komme med sådan et fint eksempel. En af mine venner, det er 10 år siden, vi er i Korea. Han kommer tilbage med taxaen, kommer hjem fra en tur i byen. Taxichaufføren, og min ven, han taler faktisk koreansk. Taxichaufføren, han finder ud af, at han er adopteret, det er jo fantastisk. Der er 3 gode årsager til, at han skal komme til Korea og bo. 1, altså han er koreaner, du hører til i Korea. 2, i Korea der er ingen racisme. Og 3, i Korea der er ingen sorte mennesker. Og det er jo sagt ud fra bedste intention, og det giver helt vildt god mening i en ren koreansk kontekst. Nu var min kammerat, han er bare fra Michigan, og han synes, det var sådan lidt underligt. Ikke? Men man har jo helt med på, at jamen selvfølgelig er det, altså den der logik i taxichaufførens øjne var jo 100% stringent i en koreansk kontekst. Og det spiller selvfølgelig frem til, hvad er egentlig vigtigst. Altså, og jeg tror nok, at de fleste af os, der er etniske minoriteter, vil mene, at det er klart vigtigst, for os i hvert fald personligt, hvordan vi opfatter det, uagtet så, hvad intentionerne egentlig er. Men alt for ofte ser vi, at det bliver lagt over på offeret,
og for den, det går ud over, og være tolerant, selvom at andre folk mener det godt. Det er noget, vi kan se hele vejen igennem. Vi kan se det i arbejdssituationer, vi kan se det i dagligdagen, vi kan se det blandt familierne, vi kan se det blandt vennerne. Så har vi en liste her. De er ikke så voldsomt eksplicite, det her, men altså, min pointe til venstre er egentlig det væsentligste af det, at altså, vi er jo nok det bedst integrerede indvandrere. Vi er jo faktisk totalt assimileret i de fleste af os. Men stadigvæk så bliver vi udsat for rigtig mange ting. Og den her det er en lille ting, men jeg tror for langt de fleste er det måske den allervigtigste. Folk de glor helt vildt. Og det lægger du ikke mærke til, før de holder op med at glo. Og når de gør det, så, og det er der rigtig mange af vores medlemmer, der oplever, når de kommer første gang til Korea, at de kan ikke helt sætte ord på, at der er et eller andet anderledes. Men det, der er anderledes, det er, at de er totalt anonyme i flokken. Folk de stiller ubehørede spørgsmål om din familie eller din herkomst, stort set lige efter de givet hånd. Og altså, jeg ved godt, det gør man måske i Korea, men altså herhjemme der er ikke sådan, at jeg giver hånd til folk, der spørger, hvordan var din skilsmisse? Altså, medmindre folk selv bringer det op, ikke? Eller var det en god begravelse? Eller, altså det, men rigtig mange, når først folk kan se, at hey, du taler sådan nogenlunde flydende dansk, jamen hvad er der så med det der? For os koreanere, så råber folk, så finder folk altid deres bedste typisk japanske og kinesiske fraser frem. Og igen, folk siger, at du taler skide godt dansk. Det gør vi også. Altså. Folk taler engelsk til det. Det gjorde de hernede i foyeren, da vi kom ind. Og folk synes, du ligner en anden asiat, de har mødt. Og det er de helt sikre på. Især for kvinderne, der er lidt ældre, så tror jeg, de typisk at de dater deres forældre. For os og mænd, så nogle gange, når jeg er færdig med min far, så tror de ikke rigtig, vi følges ad, så bliver han sat et sted, og så du skal derover, så nej, men jeg skal med min far her. Alle de klassiske stereotyper, jeg gider ikke rigtig at gå i bunden med dem. Jeg tror, de fleste kender dem, og de er der hele tiden. Især for asiater, kvinderne bliver hyperseksualiseret, mændene bliver afseksualiseret. Og folk spørger stadigvæk, i bedste mening, jamen, er du ikke nysgerrig om, hvor du kommer fra, det eller andet? Og det kan da godt være, at vi er det. Men altså, grunden til, at det bliver nævnt, er jo næsten også altid, at det er helt tydeligt, at vi kommer ikke herfra. Og altså, det sker jo ikke hele tiden, det her, men og for de fleste af de i øvrigt velmenende mennesker, der spørger os og kommenterer, så er det noget, de gør en gang om måneden eller sådan noget. Men når det er hver anden dag, eller hver dag, eller hver uge, så kan vi se hos vores medlemmer, at bare det, at når de lander et sted, hvor de for eksempel er en del af majoriteten, de pludselig ikke skal forholde sig til det. Altså for nogle er det selvfølgelig super forvirrende, fordi de er vant til at få helt meget positiv opmærksomhed. For andre er det enormt befriende. Også selvom de ikke nødvendigvis lige kan sætte ord på det. Vi er, som jeg også har sagt før, vi er sådan ret uvidende, de fleste af os, i hvert fald også fra Korea, som er lidt ældre i det. Vi er ret uvidende. Altså verden er ikke farveblind, det ved vi. Og hvordan forholder vi os til det? Hvordan perspektiverer vi det, når vi ikke rigtig kan definere, hvor vi selv kommer fra? Fordi hvis ikke vi selv gør det, så er der nok nogle andre, der skal gøre det. Alle har fordomme. Ting, der føles ukendte, det har vi også selv. Det sjove er jo, at der er rigtig mange, eller det er de færreste danskere, der ved særlig meget om Korea, for eksempel. De har sådan en generel idé, men vi ved typisk næsten lige så lidt. Vi voksede op typisk uden at kende nogen voksne kulturformidlere, der ligner os. Vi har jo en oprindelig familie, os alle sammen. Den bliver sjældent italesat som relevante forbilleder, som noget positivt. Så hvad hedder det? Der bliver rigtig ofte et modsætningsforhold mellem det her, igen den her, hvem er de rigtige forældre? Hvem er det med det så? Så skal man se ind og graduere sine forældrepar, om det er det ene eller andet. Vi har i rigtig mange tilfælde meget få oplysninger om vores historie før adoptionen. Når vi så kigger efter
og besøger byråerne, finder vi ud af i et ret stort tilfælde. Og igen, der findes jo meget lidt forskning på området, fordi at alle journalerne i Korea er privatejet af de 4 bureauer. I praksis, når vi tager folk på besøg, og så er det omkring 50%, hvor vi finder ud af, at der er en eller anden større eller mindre diskrepans imellem den historie, om de bliver fundet foran en politistation, eller på et marked, eller ved toget. Altså der er virkelig mange børn, der er blevet tabt ved togene åbenbart i Korea. Og det viser sig i rigtig mange tilfælde heller ikke rigtig at holde stik. Men det er jo det, som vi, indtil vi kigger efter i journalerne, lever med at gøre til en del af vores identitet, fordi det i høj grad er det, der er blevet italesat igennem vores opvækst, at det er derfor, du er her. Det er fordi, dine egne forældre ikke kunne passe på dig. Og det betyder så også, at sådan, uden interaktion med både sprog, kultur og kontekst, som passer til vores identitet, jamen så risikerer vi i rigtig mange tilfælde at blive lige så uvidende selv. Og når vi så selv bliver forældre, så risikerer vi endda også, at vi går i samme mølle, og det er ofte også der, vi ser, at det er der, folk opdager, jeg er sgu da koreaner, fordi at det siger min datter eller min søn, at jeg er. Ikke? Så bliver alle de ting, som man sådan havde fået bearbejdet, og ikke rigtig har brugt vildt lang tid måske på at tale om de sidste 10-20 år, jamen de bliver typisk genbrugt, fordi at altså, børn er børn, og hvis du ser anderledes ud, så ser du anderledes ud. Ikke? Og det kan godt være, at du nu ligner din mor, men du er stadigvæk ikke dansker, selvom du måske er fra Aarhus og født i Aarhus, hvor det nu er, så ligner du ikke en aarhusianer. Så hvad er det normalt? Nu har jeg lige taget den her med, fordi jeg synes, Janes billede var så meget sigende fra en kunstudstilling. Men det, som vi går rundt og prøver at leve op til, det er jo et eller andet normalt billede, og der skal i virkeligheden meget få ting til, før man godt kan se, at der er noget helt andet for spil her. Det er de færreste, der vil sige, men det er jo, sådan er det bare. Men det er jo den virkelighed, som vi er vokset op i, at det her med at have hvide forældre i Danmark er helt vildt normalt, selvom du er asiat. Hvis du kommer til Korea og siger, at det er dine forældre, så kigger de på dig, som du er åndssvag. Altså, fordi det er jo klart ikke dine forældre. Altså, fordi sådan hænger verden jo ikke sammen. Det er det så selvfølgelig, men sammenhængen er kompleks. Hvordan reagerer vi? Jamen altså, jeg opererer sådan lidt med en før- og en efter-tilstand, fra før folk sådan finder ud af, at de rent faktisk også er koreanere. Før, jamen, så har vi det her med, at folk bliver enormt hyperdanske, ikke? Altså virkelig danske, får virkelig drukket noget snaps, og får set noget julekalender, og går til J-dag, og tager den uddannelse, de skal tage. Ikke? Undgår andre adopterede. Det ser vi rigtig meget. Det er derfor, folk på et eller andet tidspunkt kommer i klubben. Ikke? Og derfor er det meget skræmmende, at folk de kan godt se sådan, der skal det til at tale sig, hvis vi lige pludselig er 2, ikke? Så er der en eller anden elefant i rummet, som i hvert fald skal lære at ignorere. Rigtig mange undgår at forske i deres oprindelseskultur, fordi, jamen, hvorfor skulle man så det? Fordi det er på en eller anden måde lidt et modsætningsforhold til det her med at være dansker. Og så sker der så typisk et eller andet i folks liv, om det kan være studieskifte, jobskifte, børn, ægteskab, skilsmisse, midtvejskrise, voksne børn. Og så kommer den der første kontakt til os. Vi internaliserer mange af fordommene. Og det føles grænseoverskridende. I vores specifikke tilfælde som koreansk adopteret, der kan man selvfølgelig tage til Korea. Med eller uden noget viden, men nu har skrevet hjemvendt og fremmed, altså vi kommer hjem, men vi finder ud af, får sådan lidt et kulturschok, de fleste af os, finder ud af, at vi er skide dårlige koreanere. Altså, vi kan ikke tale koreansk, vi ligner ikke koreanere, vi kan ikke finde ud af at tage skoen af, nogen af os kan ikke spise med pinden, vi kan ikke finde ud af at respektere vores folk, der er ældre, og vi kan så heller ikke finde rundt, og vi kan selvfølgelig ikke læse eller skrive, så det vil sige, at vi er funktionelle analfabeter. Vi føler os enormt fremmedgjorte, fordi vi kender ikke nogen steder, selvom at vi jo ikke ligner alle andre. Og så kan man sige, hvis du står i Danmark og ser helt vildt forvirret ud, jamen, så skal der nok komme nogen og spørge, om ikke du vil have noget hjælp. Det gør de ikke i Korea, fordi du er en koreaner. Altså, du skal jo bare gå ned ad gaden. Ikke?
koreanerne, de kan heller ikke rigtig forstå det, fordi at vi går ind i en butik, og vi vil købe en cola, og så bryder kommunikationen sammen, fordi så skal de lige spørge, skal du have en pose, har du et pointkort, skal du have en bon, og vi står og kigger sådan, vi aner ikke, hvad vi skal gøre. Til gengæld, så med lidt øvelse, så kan vi godt falde på plads. Vi ser, at handlinger, der før legitimerede os, det vil sige, det er snapsen og det ene og det andet, og at det er i stedet for det, der ekskluderer os, når vi er i vores oprindelsesland. Og for at flygte fra det, så drikker vi en masse, vi fester en masse, meget, mens vi søger svar. Også formentlig mere, end hvad sundt er. Hvis vi finder vores egen familie, så kan vi ikke tale med dem. De kan ikke forstå os. Vi kan ikke forstå dem. De kan ikke forstå, hvorfor vi ikke flytter til Korea. De kan ikke forstå, hvorfor vi ikke skal giftes i Korea, fordi vi er koreanere. Og når vi så endelig kommer tilbage til Danmark, så kommer der så lige et omvendt kulturschok, fordi at det tager helt vildt lang tid at vende sig til det her med, når først du har været en del af majoriteten, og så går hen og bliver minoritet igen. Det er ikke altid helt lige fedt. Og så skal vi have forklaret og uddannet vores venner og familie om, hvad det er for en oplevelse, vi har haft, og hvad de kan gøre bedre. Og det er jo så, og det er svært, og det tager lang tid. Men altså, når det lykkes, så kan vi indgå i en masse fællesskaber, om det er arbejdsliv, det er venner, det kan være sport, det kan være idræt, det kan være politik og aktivisme, eller det kan være noget så simpelt som sådan ganske normalt byliv og gå på gaderne. Jeg vil sige, jeg er aldrig blevet råbt af i Korea, fordi jeg var koreaner. Jeg blev råbt af, fordi jeg ikke var nok koreansk, men altså... Og det gør så, at vi lige pludselig har et frirum, hvor vi får lov til at definere vores identitet ud fra vores handlinger, og vores tilvalg frem for vores udseende og stereotyper. Som I kan se, der er jo 2 danskere på billedet her, jeg ved ikke, om I kan finde dem. Og så er der jo kun én koreaner på billedet. De andre er amerikanere. Hvad kan vores forældre gøre? Altså, for mange af vores forældre er det sådan lidt sent nu, fordi nu er vi ligesom fløjet fra reden. Men bidrager positivt til at udvide og facilitere at udvide vores referenceramme, inden vi selv bliver myndige. Og det er meget vigtigt, sådan en klassisk journalistisk ting. Don't tell it, show it. Og det er ikke de adopteredes opgave at gøre familien multietnisk. Men det er måske i højere grad vores fælles opgave at placere os i nogle kontekster, hvor vi ikke nødvendigvis er en minoritet. Ønsker til fremtiden. Rettigheder, så vi kan tage aktiv stilling, og så vi kan foretage nogle kvalificerede tilvalg. Forskning, mere af det. Og aktivisme, så vi kan få ændret nogle lov, så de svageste parter kan blive stillet bedre. Og sådan helt kort i forhold til den lidt bredere sammenhæng. Vi er de bedst integrerede danskere, det tror jeg ikke, der er nogen tvivl om. Vi er totalt assimileret. Men alligevel er der en god del af befolkningen, som formentlig aldrig vil synes, at vi er helt danske. Der er helt sikkert indvandrere, der har bevaret deres egen kultur, som oplever markant mere racisme. Men vi klager ikke særlig meget endnu. Og det gør vi ikke, fordi at, vi har ikke, rigtig mange af os har ikke rigtig noget at falde tilbage til, og kunne definere os ud fra andet end det, at vi er danskere. Men forhåbentlig så, hvis vi taler ud, så kan det jo forhåbentlig bane vejen til, at rigtige indvandrere også kan få det bedre, fordi at vi oplever præcis det samme, som de gør i mange tilfælde. Jamen tak, Jes. Og Jes, nu ved jeg jo godt, at jeg står her og presser dig og cutter dig af, men jeg håber jo, at nogle af de løsningsforslag, du har, at de kommer frem, når det er, vi sidder i paneldebatten. Tak for det i hvert fald.